så er vi på vej stejlt opad. I kan lige få en udsigt her. Der går der altså nedad. Og vi har stadig en del at se frem til nu. Benene begynder at have det lidt hårdt. Pulsen stiger. Hvad siger der om bagved? Hende lille plæneklipper, hun tæsker bare derudad. Der er kun en vej fremad, og det er opad. Der er noget bjerggivet hende. Men det er pisseflot, og det giver altså lige lidt energi. Vi tanker os med energi. Bare lavet på knurrer og alt muligt selvfølgelig. Og en lille smule sukker. Og noget giftvand. Og noget giftvand også det. Man skal ikke gå ned på energi her, men det er en super, super flot oplevelse. Lidt presset. Det er dejligt og hyggeligt, og alle dem man møder. Ja. Bortset fra dem, der går med stave. Der er mange, der går med stave, der sådan lige klikker. Men sindssygt fed oplevelse herfra. Vi har lige 3 timer endnu, tror jeg. 4 timer endnu. Og vi har været i gang i hvad? 6-7 timer. Det var bare lige en kort visit herfra i de smukke omgivelser. Hej!